Det her er jorden. På jorden er der ca. 7,2 milliarder mennesker. Men er der plads til flere? Befolkningsvækst er en stigning i befolkningstallet. Det anslås, at vi den 31. oktober 2011 nåede op på 7 milliarder mennesker i hele verden. Vores tidsregning går ca. 70.000 år tilbage i tiden, da forskere har regnet sig frem til, at det cirka var der, at mennesket udvandrede fra Afrika og begyndte langsomt at fordele sig ud over resten af jorden. Man regner med, at verdensbefolkningen på dette tidspunkt lå på ca. 10.000 mennesker. For 70.000 år siden levede man som jægere og samlere. Man levede i skarp konkurrence med andre arter, og det gjorde, at der var en grænse for, hvor mange mennesker der var plads til. Den store revolution skete for ca. 15.000 år siden, da mennesker gik fra jæger-samlersamfund og til at blive agerbrugere. Det var begyndelsen på menneskehedens forvandling af jordens miljø. Man begyndte at dyrke ris, hvede og majs, som den dag i dag stadigvæk er menneskets hovednæringskilde. Man ændrede sin levevis fra, man var nomader til at blive bofaste. Man kunne nu brødføde mange flere mennesker. Befolkningstallet blev større og større. For 9.000 år siden begyndte de første bysamfund at vokse frem, og det betød, at man boede tæt på andre mennesker og husdyr. Det gav god grobund for smitsomme sygdomme som blandt andet influenza, mæslinger og kopper. Herfra fortsætter væksten, da bysamfundene danner god grobund for handel og håndværk, hvilket skabte vækst, og det gjorde, at der selvfølgelig var grundlag for, at befolkningstallet blev større. I 1750 anslår man befolkningstallet til at ligge på ca. 791 millioner mennesker i verden, og 100 år efter, i 1850, er der ca. 1,2 milliarder mennesker. Allerede 100 år senere, i 1950, er befolkningstallet fordoblet endnu en gang. I 2011 er vi nået op på næsten en tredobling på bare 60 år. Vi ligger nu på 7 milliarder. Tænker vi længere ud med kun 40 år, siger prognoserne, at så vil vi være 9,1 milliarder i 2050. Enhver kan se, at det vil give kæmpemæssige udfordringer på længere sigt. Det er et kæmpe problem for menneskeheden, at befolkningstallet hele tiden stiger. Der vil være store miljømæssige konsekvenser. Naturen forsvinder langsomt på grund af mere industri, og man har brug for større landbrugsarealer. Man fælder mere og mere regnskoven. Det vil være med til at skabe klimaforandringer. Naturen kan sagtens overleve os, men vi kan ikke overleve uden naturen. Vi har ikke uanede muligheder for at finde mad. Hvis vi når op på de 12 milliarder, kan en konsekvens blive, at vi skal til at ændre vores madvaner og finde nye alternativer til fremstilling af mad. Vi har fundet frem til, at der ikke er nogen, der kan stoppe en kraftig tilvækst i form af en hvem. Men hvad kan stoppe en kraftig tilvækst? Det har vi et svar på. Jo bedre uddannet en befolkning bliver, jo lavere befolkningstilvækst bliver der. Når et samfund bliver rigere, har familierne også en klar tendens til at føde langt færre børn, fordi det går op for dem, at de ikke er nødt til at føde så mange børn for at overleve. Ingen kan præcis sige, hvad fremtiden bringer os. Det hele afhænger af, hvilken jord vi har til den tid.